så er vi skulle tilbage med en ny NJ Edition. Ja. I dag er det kun Jakob og mig. Tommy er ikke med. Christian er ikke med. Det er kun Jakob og mig. Vi har ingen gæster. Ingen gæster overhovedet. Der er ingen, der gider at komme. Nej. Hvordan synes du egentlig, det var, da Tommy var her? Jeg synes, det er okay. Jeg blev bare pikke træt af, at lyden den var så dårlig. Ja, det var fucking nedad. Men nu er vores mikrofon blevet sendt til reparation, og vi har faktisk også lige fået webcam. Ja. Men det virker heller ikke. Nej, det virker heller ikke. Jo, det virker godt. Vi kan bare ikke finde ud af at synke de to endnu. Men det kommer til næste gang. Vi har lige fået det pakket ud i dag, og så er det klar til næste gang. Der skal faktisk også få en gæste. Vi kan ikke bare kun være os to. Niels. Men i dag der bliver det kun os to. Ja, det er ikke nok. Hvad skal vi snakke om? Jeg synes, vi skal starte med at snakke om din praktik måske. Hvordan går det derude? Er du kommet med? Ja, jeg er snart færdig, Niels. Jeg er færdig? Ja, du er et halvt år længere fremme med mig. Ja. Ej, det er fandme, det er nederen. Det synes jeg, du skulle snart til at skrive bachelor. Ja, det er virkelig også skræmmende der med, at man har bare gået i skole hele sit liv, ikke også? Ja. Og så lige nu, så kan jeg bare lige se et halvt år frem, ikke også? Og så skal jeg arbejde lige indtil jeg bliver 75 eller sådan noget fis. Det er også derfor, jeg bare tænker, at det kunne være nice at læse videre, for jeg synes ikke, jeg det er også bare, de sidste par dage der her var, jeg har besluttet mig for at søge ind. Til at læse videre? Ja. Jeg har jeg læst. Jeg har ikke engang fortalt dig. Den har jeg. Fuck, hvor nice. Det mener jeg fandme. Så vent lige, indtil jeg er færdig. Ja, men jeg har også overvejet lige, om jeg skal finde sådan en vikariat, jeg kender, og så... Ja, jeg skal fucking også læse videre. Hvad vil du læse videre til så? Jamen, jeg var inde og kigge på flere, der er sådan noget pædagogisk sociologi og filosofi og antropologi. Ja, pædagogik kan man så også bare læse. Ja, det er rigtigt. Det kan man også. Fuck. Jeg synes fandme, antropologi ser nice ud. Filosofi ser også nice ud, men der er det bare vist nok, at jobmulighederne, de er bare fucking ringe. Altså, det er ikke noget, du kan bruge til noget bagefter. Nej, udover at blive seminarielærer og sådan noget fis. Nej. Jeg ved ikke, det er heller ikke altid, at man skal tænke på, hvad man kan få et job. Altså, vi kan altid få sådan et eller andet lidt nicer job end en pædagog eller sådan noget. Det er ikke alle, der får det der pædagogisk filosofi. Men altså stadigvæk, hvis man kan jo gøre det bare for viden jo. Ja. Men på den anden side, det er også bare, hvis man skal bruge 2 år af sit liv, hvor man skal være på SU og ikke have særlig mange penge, og der bliver du nødt til at gå sådan rimelig meget op i det, for at kunne følge med. Så skal der også være en anden price på en eller anden måde, udover at blive klogere. Jeg fandme over, at de 2 år skal de jo også tjene ind på en eller anden måde. Ja, for selv. Hvis man tænker det sådan, det er også bare det der med, at jeg sad den anden dag og skrev sådan noget dagbog, ikke også? Og så skrev jeg, om jeg er nødt til at tænde det. Dagbog? Ja, det gør jeg til. Hold nu kæft, hvorfor? Hvad? Kan du ikke huske noget? Jo, jeg tænker, det er nice at få skrevet ned, hvis man går med sådan nogle tanker. Ja. Så er det bedre, så kan man lige læse igennem bagefter, og så kan man se, hvad der er, man tænker, så det ikke bare hele en stor tanke. Men så jeg skrev om, jeg var nødt til at tage de der 2 års uddannelse, fordi at så når du kommer ud, så er der måske flere, der gider at lytte til dig. Altså så er man sådan lidt mere, så har man lidt større status, så kan man måske påvirke flere folk, end jeg ville kunne, hvis nu at jeg kun var pædagog, så skulle man arbejde hårdere for at få den der anerkendelse. Ja, det er ikke sådan. Men stadig, hvis du bare når du kommer ud og arbejder som pædagog i forhold til praktikant, der får du alligevel også noget mere. Men jeg ved godt, hvis du skal ud over bare den institution, du arbejder i, og vil have anerkendelse af andre end dem også. Ja, for eksempel, hvis man skulle til at skrive en bog eller noget forskning eller noget. Men på en eller anden måde, så, altså, selvom du ikke er så meget til uddannelsessystemet, så er det, altså, der er jo også noget godt at finde i alle de historiebøger, som vi sidder og læser. Så vi bliver jo noget klogere. Hvis du læser antropologi for eksempel, så er det jo sådan med, at du bare dykker ned i et eller andet inklusion eller et eller andet, eller en eller anden ting, og så skriver du bare om det helt vildt i 2 år. Og til sidst så er du bare ekspert på det område, fordi du har fået tid og ressourcer og sådan noget, til bare at fordybe dig i en eller anden ting. Ja, det er rigtigt. Det der er så også, der er så fedt ved at læse videre, det er, at man bare får tid, og altså man får tid, når man får materiale og sådan noget, til at bare kan dykke ned i en emne helt vildt. Og næsten alle emner, synes jeg, de bliver spændende, når det er sådan, at det bare bliver konkret nok. Altså når du bare kommer længere ned i et emne, så er det næsten lige meget, hvad det er, man skulle læse. Så tror jeg bare, når det er, at det bliver så specificeret, det man sidder og læser om, så tror jeg bare, det er spændende. For så er der er selv sådan nogle simple ting, som man ikke går og tænker over i hverdagen, at det bliver bare lavet til problemstillinger, når du begynder at læse videre. Sådan noget som inklusion, man går måske ikke og tænker på, at der er mange i samfundet, der ikke er inkluderet, og hvor meget det måske koster samfundet, og mange der er kede af det på grund af det. Men når det er, at du kommer til at sidde og arbejde med det, og finder en løsning til, hvordan man kan gøre det her bedre, og det må ikke være dyrere. Det mener jeg også bare, at der er mange, altså, som der er ude nu, som der er pædagoger, som altså, de udvikler bare deres metoder og deres altså den måde at gøre tingene på. Det udvikler de en teori om, mens de er derude, men man kan selvfølgelig også gøre det, når man læser om det og forsker i det. Men det er bare de her 2 ting, de skal gerne kunne mødes på en eller anden måde. Ja, men jeg så sådan et eller andet... Fordi der er mange, de mener bare, at for eksempel altså, dem, der har forsket helt lang tid i ADHD og sådan noget nu, i flere årtier,
Nu begynder de at blive skubbet væk, fordi at det var ikke rigtigt alligevel måske. Nej, men det er også, men lige præcis det der er det jo nok også der medicinalindustrien har måske påvirket det lidt i en retning, der forskning med ADHD. Men det er jo samme med den måde, man for eksempel konsekvenspædagogikken, der var for mange år siden, der var også nogle forskelle med det. Nu er det bare inklusion. Det er ikke statisk, altså viden er jo ikke statisk, men stadigvæk, jeg tror stadigvæk, at du har bedre forudsætninger for at skabe ny viden, hvis det er, du ved alt det andet, der er skabt. Ellers så kan det jo godt sagtens være, at du kommer til at lave en Bourdieu 2, eller en eller anden af de der for eksempel der, hvor jeg har praktik nu, dernede på skibsbådet, de har lavet sådan, ham med chefen har skrevet bøger om sådan sin egen slags pædagogik, og de har sådan skiftespors metoder og visioner og sådan noget, halløj. Og det har han lavet, mens han var leder dernede, altså hele vejen. Ja. Og han har ikke lavet det helt store forskning, og så var jeg til sådan noget jubilæum her i sidste uge, hvor der var mange, som der havde arbejdet der før, og hvor de har været ude i andre jobs og andre stillinger, og sådan nogle højere stillinger og sådan noget nu. Og der siger man hele tiden, at det er skiftsporspædagogik, så altså de er kendte i hele Danmark, fordi de laver... Nice. Ja, men selvfølgelig, der er nogen, der godt kan... Altså, men det er bare, nu er det nogle af dem, der er mest anerkendt. Jamen, tror du ikke også, han har læst noget? Han har jo ikke bare været sådan en, der aldrig har åbnet en bog, og så lige pludselig bare fundet på det der. Jeg tror bare, det kræver alligevel en god portion baggrundsviden, og når det er, du læser om sådan nogle ting, så er det tit sådan øjenåbner. Ja. Og så tænker du sådan, den vinkel har jeg ikke lige tænkt på, den problemstilling. Og så hvis du tænker, for alle de problemstillinger, folk allerede har tænkt ind, så kan du måske bruge dem som inspiration til at skabe en egen løsning på et eller andet problem. Sagtens. Det er også derfor, at man er gået fra sådan noget som konsekvenspædagogik til sådan mere anerkendt nu, på grund af, at dengang der var det måske det, der var mest hensigtsmæssigt. Det var den nemmeste måde at få børn til at sige stille. Altså det var måske at slå dem, når det var de larmede, men så nu har jeg fundet ud af, at det måske ikke en så hensigtsmæssig måde alligevel. Fordi altså, der er noget bedre. Ja, lige præcis. Men det er også fordi det andet ikke virker for det, var fordi de tænker ikke, der er jo det ikke det rigtige. Nej, lige præcis, men det er jo bedre det her jo på en, altså. Ja. Fordi der er jo ikke så mange gode ting, at slå børn. Nej. Altså sådan lige nu, jo, det kan godt være, at vi vender tilbage igen. ja, det kan man ikke vide. Jeg tror, men det er fandme nice at kunne læse videre til et eller andet. Og så prøv at tænke på, det bare gratis også i Danmark. Det tænker jeg fandme tit på, efter jeg har været i Kina, der lærere, der bare har betalt sindssygt mange penge for at tage deres uddannelse, plus at de skal betale deres egen, altså de skal selv leve. Ja, og de får ikke SU. Ja, lige præcis. Der var sådan nogle smede eller et eller andet, også fra en ingeniør, hørte jeg fra hende læreren, der var min vejleder, der var i Kina. Ja. De skulle betale, jeg tror det var 10 eller 15 år efter de uddannet, før deres uddannelse den var betalt tilbage. Ja, men det gør man også i USA jo. Ja, jeg har også været i USA. Det er jo, og så er det sådan med, at det er et frit land, USA. Ja. Altså det kan godt være, at det er frit, men det er det kun, hvis man har penge. Nemlig. Det giver jo ingen mening, at hvis det er, at du kommer fra en... Der er ikke lige så meget American Dream i det. Nej, det skal være... Der er så faktisk næsten mere over Danmark, hvor der er... Jeg ved godt, der er nogen, der stadigvæk ikke har de samme forudsætninger for at tage en eller anden uddannelse, men alle har muligheden. Ja, nemlig. Det er klart Danmark, de... Altså, det er det punkt, de er mest førende på i hele verden, synes jeg. Ja, det er fucking nice. Ja, at alle har på en... Altså så godt som samfund næsten kan gøre det. Altså så lige som de kan gøre det, det gør de næsten. Ja, det vil jeg skulle sige. Også i forhold til sådan fattigdomsgrænser og sådan noget, den er alligevel pænt høj her i Danmark. Når man ser, at der er nogen af dem der bare... Da jeg var på... Jeg har jo været på bistand i 1 måned, inden jeg kom på A-kast, dengang jeg blev færdig. Hvad fik du måneden derinde? Det var fandme ikke meget, særlig meget. Jeg tror, det var 4-5.000. Ja, fuck, det var hårdt at leve for. Ja, jeg vidste, det var... Man kan godt jo. Men og så er det jo... Der var nogen af dem der var dernede, så kommer de bare med ny iPhone, mens de går dernede. Det sagde han også, jeg snakker med en af lærerne dernede der. Han sagde også bare, at det er vanvittigt på en eller anden måde, at folk de kan komme med en helt ny iPhone, og de har haft sådan en gammel telefon dagen før, og så sidder og være på... Det er staten, der betaler det. Ja. Jeg ved godt, de måske prioriterer nogle ting ned og sådan noget. Altså det kan være, de bor hjemme eller et eller andet. Men stadigvæk, at det er at staten, de kan... At det er levestandarden, at det er lige før, at man, hvis man ikke har... Man skal både have strøm og internet. Er det for højt, eller hvad synes du? Altså jeg synes måske, at iPhone, det er måske lige højt nok. Det synes jeg skulle være i forhold til, at... Men altså det der med, så er der ikke noget incitament for at arbejde. Nej, lige præcis. Hvis det er sådan, at regeringen kan give det til en. Det er også det eneste gode ved den måde, altså sådan det system, vi har nu, det er, at det giver en incitament til at arbejde. Ja, altså også til at udvikle sig, og til at gøre nogle ting. For hvis det er, at du bare sidder på den flade og ikke laver noget, så får du ikke så meget af kagen. Men du kan stadig have det godt. Ja, du kan stadig have det godt, hvis det er det, hvis du ikke har brug for. Ja, men det var det med ikke at have det godt i Danmark, det er at have en iPhone og så få pasta hver dag måske. Ja. Og i USA der er det bare at dø. Ja. Det er at have det dårligt. Det er, hvis det er sådan, at du ikke arbejder der,
så er det bare ned under en motorvejsbro. Ja, der er ikke noget nyt. Ingen gang kan... Jeg ved ikke engang, hvad de gør med... Hvis det er sådan, du er ved at dø, og du ikke har... Altså, du... Sygesikring. Ja, sygesikring. Hvad gør de så? Nå, så lader de det ligge, eller også kommer de ind, og så... får du en kæmpe gæld. Det er forskellige fra stat til stat. Så. Ja. Ved du, hvad de gjorde i... du ved godt, der har været den der Obamacare, det der, hvor de skulle have... sygesikring til alle amerikanere. Ja. Så er det blevet sådan udliciteret til hver stat, så de skal selv stå for deres model for at gøre det. Ja. Og så tror jeg, det var Tennessee, ikke også? De havde lavet, måske er der jeg ved ikke, om det var 3 millioner indbyggere i Tennessee, så har de lavet et lotteri for det der Obamacare, så vi kun give 150.000 sygesikring, så det er de 150.000 først, der kom igennem på et tv-linje, eller på en telefonlinje, der fik det. Det er fandme bollet. Det er lige Obamacare i Tennessee. Og så var der også en anden stat, jeg ved ikke om så ikke helt om det var Tennessee, men det var en anden stat havde bare sagt, at deres metode for Obamacare, det var igennem frivillig hjælp. Det var igennem, hvad det hedder, når man giver penge, velgørenhed. Ja. Det var det, der skulle stå for Obamacare. Det er lige nok til at tale det. Er det ikke fucking langt ud? Så vi, men det er også bare... spil for lidt. Ja, jamen det er også bare fuck at tænke på. Prøv at tænke på, hvis det var Bush-regeringen, der har gjort det. Ja. Så er det bare blevet slået ned helt vildt, men bare fordi det er Obama, der gør det. Så er det ligesom, okay, han gør alligevel noget og sådan noget. Det alle elsker bare Obama, bare fordi, at det er kun fordi, han er sort, jo. He's a black man. Ja, det betyder sat meget, at han er sort. Yeah. Jeg er fandme ligeglad med, om han er gul, sort eller hvid. Han skal bare gøre det, der er bedst for folket. Ja. Okay. Nej, det er fordi, jeg lige skulle finde noget. Jeg har lige åbnet den der. I dag købte jeg lige den der hus forbi. Og så, det var i forhold til det med at være hjemløs eller ikke have noget i Danmark. Ja. Og så undersøgte de sådan, hvorfor folk de tror, at om hjemløse de selv har valgt det, eller de ikke har det. Ja. Og det mener de fleste danskere, at de har valgt det selv. Ja. Men det er mange af dem. Der er måske... på en måde der er det et valg for alle. Men det er alle, der... heller ikke et valg for nogen. Nej, fordi alle kan få en lejlighed stillet til rådighed i Danmark. Det tror jeg sgu, det kan. Ja, det er bare heller ikke magt at have. Nej, lige præcis. Det er derfor, det ikke er et valg. For hvis du har en anden psykisk sygdom, så er det sgu ikke et valg for alle, der... hjælp jo. Ja. Det er bare penge. Ja, det er lige præcis. Det er jo sådan, at de burde give ud, hvad folk har brug for. Der er måske nogen, der godt kan administrere penge selv. Så er der nogen, i stedet for penge, så skulle de have mad hver uge. Ja, nemlig. Punkt ind i døren, og så et sted at sove. Ja, nemlig. Det var det hjælp, de skulle have. De skulle ikke have nogen penge. Sådan er det ikke. Jeg håber fandme, det bliver sådan en gang. Ja, at man differentierer lidt mere over, hvad folk skal have. Det tror jeg sgu ikke, det gør, mens vi lever i hvert fald. Nej, heller ikke så længe, så bare bliver sådan set ned på det. Nej, men sådan er det sgu. Ja, så man hellere bare i stedet for at sådan blive blandt ind i det og hjælpe folk, så synes jeg bare, det er nogle gange, at så vil man hellere bare give penge til det. Ja. Fordi så har man hjulpet lidt, men man er stadig ikke sådan blevet personligt involveret i det. Nej, det er ikke sådan, man vil bruge en time ekstra liv på det, man vil heller ikke give en 20'er. Nej, også fordi man er sådan bange for, hvad andre tænker. Ja, det er faktisk rigtigt, det er meget af det. Det betyder næsten det meste af det. Ja, så man vil ikke lige ses sådan nogle steder der. Ikke alle, det er i hvert fald nogen, der tænker sådan. Hvorfor går du ned og hjælper dem, og hvorfor sidder du sammen med dem? Og sådan noget. Det synes jeg fandme, det er lidt sygt. Ja. Jeg glæder fandme til at i min praktik. Nej, eller i min... bachelor. Ja, bachelor. Prøv at fortælle om det. Ja, jeg har overvejet, eller jeg har bestemt mig for, at når jeg skriver en bachelor her om et halvt år, det er faktisk om vinteren, det bliver sygt. Det er fucking nice, det skulle mega dope, det er så skal jeg leve som hjemløs der bare i 14 dage, og så følges rundt med, hvis der er nogen, der har lyst til det, og sammen med de hjemløse der, og så følge rundt og så se, hvordan de lever, og så skriver om det efter. Fuck, man, det bliver... det bliver sygt. Jeg tror fandme, man kommer til at se... Jeg tror, det er mere hardcore bare i Herning, end vi tror. Ja, det sagde, en af mine kolleger på Skibsborg, han sagde, han nemlig arbejder for hjemløse team. Han sagde, at du kommer bare til at se ting, som du aldrig har set før. Ja, det er ikke for sjovt. Jeg tror, når jeg tænker på hjemløse, så er det bare sådan, der går, og så tuller de lidt rundt ned på banegården. Og så hygger de sig bare der lidt sjov. Men jeg tror, det er mere wild, end jeg tror, nogle af dem er i hvert fald mere. Ja, for sent. Også bare, hvis man skal se en, der stikker sig ind i benet med... Ja, med kanyler og sådan noget, ja. Fuck, det bliver nasty. Det bliver fucking nasty. Så er du ikke bange for... Prøv at tænke på, at han bare pisser, og så han bare lige stikker med den for sjov. Bare lige for... Jeg er fucked up på stoffer. Prøv at tænke, det tror jeg bare mange ting. Det kan godt være, at hvis de lige finder ud af, hvem du er og sådan noget. Ja, det skal jeg gøre klar fra start. Ja, men hvis de nu finder ud af... Du kan jo sige, at jeg hedder Jacob Hansen, jeg er pædagogstuderende og sådan noget. Men hvis de finder ud af, at du har en lejlighed der, hvor du egentlig har rimelig mange penge, altså måske at du... Går vi lige op og nakker det hele. Ja, hvis du får en eller anden fjende,
Og så han ved, hvor du bor bagefter. Jeg synes, du skal reconsider. Jeg tror bare... Prøv at tænke, hvis du får en fjende. Prøv at tænke, hvis du... Han siger et eller andet. Nu tager du også stik. Det er det ulovligt. Jeg gider ikke, og vi skal alle have gjort det. Ellers gider jeg ikke. Og så kan du gøre det. Nødt til det. Ja, men hvad så, hvis du tænker, det her, det er ikke stikker, det er bare sådan fedtet noget. Eller ikke, det behøver ikke være, det er bare en, der siger, at du skal tage kokain eller sådan noget, og så er du kommet på det kokain, og så er du... Og der sker et eller andet helt smadret. Det kan være bolig dernede. Ja, det kan godt være, det ender med, at der er en af dem, at du kommer ned og provokere en af dem, fordi du er fucked up for et eller andet. Og så er du en fjende for resten af dit liv. Ja, det var fandme sygt. Fuck, man. Ej, det kan også være far i det, men alligevel så tror jeg... At... Ja, der er sgu også meget nice, du kan få ud af det. Tænk, hvis de var røde, så har man også noget at skrive om. Så kan man bare skrive sådan noget med, altså... Ja. Hvad for en habitus, og altså alle mulige fucking ting, sådan pædagogisk. Der er meget pædagogisk i det også. Der er jo også pædagoger, der arbejder på de steder der. Ja, det der hjemløsteam, det var fandme nice. Han gik bare rundt, så stod han bare selv for sin dag, og sådan, så ringede han bare sammen med nogle af de hjemløse, så går han og besøger dem, og hjælper med lidt tøj, og for eksempel der en mindre, så gik bare rundt i sådan nogle klipklapper, og så købte han nogle sko til ham og sådan noget. Ja, det er cool arbejde. Ja, det er fandme sweet. Det kan jeg fandme godt høre. Ja. Er der sådan noget i Herninger? Ja, han arbejder her i Herning. Det er derfor, han kender alle dem, så han vil tage mig ned og så... Og han er på skibsbordet nu, eller hvad? Ja. Okay, nice. Ja, han er fandme syg. Fuck, det bliver jeg sgu sige 14 dage. Ja. Hvad tror du, de vil tage imod dig, eller tror du, de synes, det er sjovt? Hvis han kender nogen af dem, så kan han måske lige introducere sig til en. Jeg sagde også, at vi skal ned en eftermiddag ned på varmestuen. Ja. Men jeg sagde også, at mange af dem, de holder meget af, altså lige sådan her, at de møder en normal, der gider at snakke med dem, så suger de bare til sig, fordi altså, man vil bare gerne høre om, hvordan det normale liv er, når man bare selv har det så dårligt. Ja. Altså så det giver sådan, man spejler sig lidt i dem, man er sammen med. Ja. Så sagde han, at det troede han godt, fordi de vil også gerne fortælle masse historier om deres liv. Det er også det, der hjælper folk, hvis man har det dårligt, det er bare at fortælle, hvad det er. Ja. Men kunne det godt ende med, altså det du vil med opgaven, er det at leve som hjemløse, eller er det også at hjælpe nogle af dem? Prøv at tænke på, hvis det er, at du kan se nogle af dem, kan tænke, dem kan jeg godt hjælpe ud af det her. Ja, det tror jeg ikke, kaste mig ind i. Nej, så begynder du måske mere at fokusere på det, og så lever du ikke som en hjemløs, så bruger du det, alt det, du har i baglandet. Jeg tror selv, man skal sørge for, altså det skal være sådan objektivt. Ja, lige præcis. Så halv flue på væggen i hvert fald. Ja. Jeg synes, at man ikke kommer til at blive sådan følelsesladet i noget af det. Man skal ikke lade sig bestille med. Hvor skal du sove hen så? Varmestuen? Ja, jeg kan sove i varmestuen. Ja. Har de et rum? At de, jeg tror, det er sådan nogle køjesenge. Vil de godt bruge dem på dig? Hvis det, jeg ved ikke, hvor mange der er. Jeg skal op tælle for dem til ham der. Okay. For skibsbåd. Hvor meget koster det egentlig? Jeg tror sådan 30 kroner, så er det morgenmad også. Nice nok. Det er en lille... Så hvis vi vækker klokken 8 eller sådan noget, så er det morgenmad. Og så er det ud igen. Ja. Det er næsten kun kørt af frivillige. Jeg tror, der var 1 eller 2, der arbejdede deroppe. Det er alligevel sygt nok. Har de råd til det som hjemløse? 30 kroner om dagen i... Ja, det tror jeg. Altså, han siger bare, at de sådan lever fra dag til dag. Altså skaffer de sig penge. Ja, lige 30 kroner her. Ja. Hvad fanden får de deres penge fra? Det kan jo blive sygt nok at se det. Ja, han sagde bare... Jeg tror, mange af dem sælger vel stoffer og sådan noget, tror du ikke? Jo, og ruller folk. Ja, jeg ruller for det. Men er der så mange, der bliver rullet i Herning, så er det meget, så jeg bare ikke man hører om det. Så skal det være sådan noget tricktyv. Altså sådan, bare den måde, de kan skaffe penge på, han sagde bare, de idéer, de får, så det er slet ikke noget, man kan forestille sig. Nej. Det er sådan en måde at tænke på, som er langt væk fra dem. Prøv at tænke på, hvis der er en, der lige pludselig du er med i et eller andet, og så lige du sidder i et eller andet sted, og så de sidder og snakker, at de skal lave en røveri, du skal op og med, siger de så. Så vil du så sige? Så siger jeg ikke skal med. Det skal du. Ja. Sådan det. Så vi tager den der fra. Prøv at tænke på, det kan godt være, at det kommer ud i situationer, hvor det ikke er så nemt lige at sige nej. Det er mere det, frem til sådan. Det bliver også sjovt, det der med at skrive om og fortælle om, tror jeg. Ja, det bliver, jeg tror det bliver den største. Jeg ved sgu på, ja, altså, det kan jo, men det kan jo godt være, at de bare alle sammen er sådan nogle nice gamle gutter, der bare er flinke og ejer. Ja. Det kan jeg tror sgu ikke, der er ikke så mange af dem, der vil gøre folk noget ondt. Nej. Altså, de går ikke tit efter manden, de går efter at få pengene. Ja, men det kan godt være, ligesom du siger, at de tænker, at det kunne være det er dejligt at snakke med noget normalt. Ja. Og så kan det også godt være, at på den anden side nogen, der tænker, når det er, at du skal sammen med dem i 2 uger, og han vil bare udstille mig. Ja. Nu skal jeg bare, han går tilbage til sit eget liv om 2 uger, det er ikke noget, han har brug for det her. Nej, goddag Lasse. Så kommer Lasse the Kid sæt med hjem fra date. Fra date? Hvis ikke nævner nogen navn. Hvad? Så hørte de Lasses røst. Startede hun med M og sluttede med AI. Nå for satan. AI. Kan du lukke den dør der? Nå. Vi skal videre næste. Hvor kommer fra? Det var skiftespor. Den bachelor. Hvor mange sider er det, du skal skrive den bachelor? Jamen jeg tror, når jeg ligner som har skrevet 15.
Det er sgu mere end 15 da. Nej, 15-20 stykker. Ja, 20, tror jeg nærmere. Det er sat på også mange tider. Jeg glæder mig til at fortælle dig. Hvad du kigger på, så du holder dig for dine nuts, ja. Det her, det kommer med i podcasten. Ja. Så du skal ikke helst gøre noget pinligt, Lasse. Så står du bare, så laver du kun... så får jeg sige noget, Lasse. I stedet for alle de der fakta. Fakta. Ja, sådan. Så går han igen. Ja. Prøv at se det lidt, Lasse. Kan ikke bare sige hej til vores lytter? Nej, Det der, det kommer med jo. så får jeg alt for mange. Nej, jeg tror, det jeg glæder mig mest til det der med at skrive om forløbet. Jeg tror også, det er sådan noget, at der får folk til at lytte, når det er sådan en personlig opgave. Ja. Eller hvor det er en oplevelse, hvor det er en, der fortæller en historie om, hvad han og hun har følt. Eller følt. Men det der, ja, det er 100%, at det er også sådan noget, der er fedt for en lærer at læse. Ja. De har læst 1000 opgaver. Ja, nemlig, og det er alle Hvordan sammen kan det vi samme. inkludere mongol? ja, jeg ved godt, at man... Og hvordan kan man være bedre til tegn og tale og sådan noget, men der er bare skrevet en milliard bøger om det. Det er også det er sjovt at prøve at lave noget andet. Ja, og noget, der udvider horisonten lidt. Ja. Det er det, jeg tænker. Det kunne nok. Det er også det, du kan få rig lejlighed for, hvis du læser videre. Men der kan man lige faktisk lige i tanke om en ting. Nå. Det er jo det, at... Jeg snakker jo om det på podcast, men det er jo, du synes jo slet ikke karakterer er vigtigt. Nej, Det er slet ikke vigtigt. Og nu kommer du måske til at spænde lidt ben for dig selv. Jeg har undersøgt det lidt. Jeg Nå, kan så godt komme hør. ind på kode 2. Eller jeg kan, så skal jeg sende en ansøgning og skrive sådan en motivation for det, og så skal jeg fortælle om mine tidligere stillinger. Så det håber jeg kommer ind på. Der er Hvis ikke jeg kan det, så... meget få pladser og rigtig mange ansøgere til dem der. Ja, sådan det. Så det tror jeg ikke, at næsten højt på efter. Det er derfor, jeg går efter at få gode karakterer og være en god studerende. Ja. Og det har jo så resulteret i Hvor mange tårnhøje tårntaler karakterer. er det? Og der er kun et. Nå, der Det går faktisk ned ad bakke. Nå, ja, det er rigtigt. Hvis du bliver visseren her, så passer det lige med at dumper Ja. bacheloren. Men har det noget med, at du fik 12, 10, 7? Ja, og der er 3 eksamener Bliver det bare hårdt? 4, 2, 0. Bliver det højere niveau? Nej. Kan du følge med? Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg har taget for lidt på det. Nu er jeg tilbage in the game. Men det er også bare sådan, men tænker jeg bare i hvert fald, lige kan jeg mærke i min klasse og sådan noget, men bare, det gælder bare om at få højere karakterer. Ikke så meget fordi, jo også lidt fordi, at man måske skal videre, men det er der ikke så mange, der skal. Nej. Men det der med at få højere karakterer, det handler tit om bare det der med at så kunne spørge, hvad fik du? Ja. Og så selv fortælle, hvad man fik. Der er meget prestige i det, Ikke også? at få gode, høje karakterer. Ja. Den eneste grund til, at jeg vil have det, det er bare også for at kunne læse videre. Men det skal jeg nok få. Hvad siger du? Jeg skal sætte mig ind på kode 1 da. Ja. Det er jo, jeg tror, jeg så en statistik, hvor det var 0% for kode 2, der kom igennem. Og der er det jo noget højere tal for kode 1. Jeg kommer helt til. Jeg får altid det, jeg gerne vil have. Ja, Det gør jeg faktisk. det gør jeg faktisk. Du spørger os efter nogle store ting jo. Hjemløs i 2 uger. Ja, Det er svært at få. Nå, men sådan har jeg det. Hvad har du fået, som du så gerne vil have? Men jeg tænker bare, at Bowler Jacob. Men jeg tænker bare altid, at jeg har haft det, som jeg gerne vil have. Nå ja, det Tænker du også lidt? Jo. Ja, nemlig. Jo, men hvis man går efter et eller andet, så... Jeg synes bare, det er ikke sådan, at jeg har aldrig rigtig haft sådan et længere sigtet mål med det. Det er bare der hvor man er lige nu, der har man det bare godt. Ja. Sådan synes jeg bare næsten altid, at... Der har selvfølgelig været nogle perioder, hvor det ikke altid har været lige sjovt, men altså i det store hele, så har jeg fandme også tilfreds. Ja, Der er sgu ikke meget, jeg vil gøre om, hvis det var, jeg skulle i mit liv. nemlig. Det er nice, at det er sådan. Ja. Fordi der er også folk, der kan føle, ligesom vi sidder og snakker om, der er en uddannelse, som man gerne vil ind på, at de ikke har det godt, indtil de er der. Ja, lige præcis. Jeg har det nice at være nu. Ja, Jeg nyder også man bare har det. det fucking nice. Ja. Men derfor er det ikke sådan, at altså, man kan Nej, stadig, det er godt at lidt- have både nogle kortsigtede og nogle langsigtede mål. Ja. Så man også bare kan sige, at det er fucking nice bare det, jeg skal i dag. Ja. Det er dumt altid at have den der, hvis man tænker for meget over hele tiden, det bliver godt i morgen, når jeg får en ny bil, eller en ny uddannelse, eller et eller andet nyt med, og så når man har det, så tænker man bare i videre, det bliver godt, når jeg får det næste, så får man aldrig nok. Det er også godt en gang, man lige at stoppe, og så lige se tiden i stå, og så tænke over det, man har nu, at det også er nice nok. Altså, Jeg har bare været glad. jeg er glad for det, der er nu også. Det er tit ellers sådan, at når så man når man- aldrig at være lykkelig. Jo. Nej, lige præcis. Det er Det det. er altså så er man altid bare lige en dag forud, eller et skridt fremad, og man når aldrig hen. Nej, lige præcis. Så er det hele tiden, når man har det. Det er målet til at komme derhen, at der er... Ja. Altså, det er der er man heller ikke lykkelig. Jo. Fordi man tænker, når jeg først får det, så er jeg lykkelig. Og så når man er nået til mål, så går man bare... Det er ligesom bare at gå en trin op ad en trap, så er der bare et nyt trin, Ja, man hele vil op tiden. på hele tiden. Men det er så også en god ting. Det er også motivation, at der er der. Så man skal have sådan lidt af begge ting, synes jeg. Fordi hvis det bare sådan, man bare hele tiden tænker, jeg er glad nu, så vil man bare aldrig udvikle sig.
Hvis der er bare helt sådan, det er nok nu. Nu er det nok. Jeg har fået det der fint. Ligesom hvis der var sådan en pyramide, ikke også, og man kunne gå op af et skridt, og gå 3 skridt op, og man kom derop. Der er stadigvæk masser af trin tilbage, ikke? Ja. Man kan altid gå lidt til højre, og så kigge ned og se, hvor højt man er kommet. Ja. Og så kan man gå højere op, når man har behov for det. Ja, det er heller ikke sådan, men de fleste mennesker, de har alligevel også nogle ting der, og det behøver ikke at være sådan ny viden. Det kan også godt bare være sådan, at når mit hus det er færdigt med at blive bygget, så skal jeg bare chill der i, og så bliver det nice. Og så når huset er bygget, så er det et eller andet. Det er også nice, men det er også mange, der elsker bare den der proces der. Det er det. Ja. Altså, det er det, og det kan man godt mærke på folk. For eksempel folk, som der altid har et projekt med deres hus. Ja. Ikke også? Det er jo ikke fordi, de vil have et nice hus. Altid. Jo, det er det også. Men det er også bare fordi, at de synes, det er fucking nice og hele tiden skabe et eller andet og udrette noget. Ja, og bygge. Altså bare selve det processen i det, ja. Og så nå til målet, og så se målet, når det er færdigt. Altså se, at man har gjort det. Tror jeg, der er mange af dem, der laver køber et hus. Det, men det kan man nemt mærke på folk, når de har den der, det der med, at de elsker bare at være lige der, hvor de er nu. Ja, man kan godt mærke det også, selvom de måske siger, at det bliver dejligt, når det er færdigt, så er det også, så tænker de måske ikke over, at det faktisk også, at de gør det også, det de er i gang med, fordi de synes, det er nice, og det er ikke kun bare fordi det er, og det bliver dejligt, når det er færdigt. Nemlig. Ligesom ham der bunderøven der på DR2, der laver der, har du set de der, hvor man følger ham der? Ja. Altså det er lige, uanset hvor mange sæsoner det er, så er det jo lige noget fældefærdigt noget alligevel, men han har så mange ting, han går rundt og laver, hvor han bare hele tiden udretter et eller andet. Ja. Jeg tror, det er også det, folk bliver fanget af, når de ser det. Ja, lige præcis også, fordi han er så ekstrem i det. Han bare dedikerer hele sit liv til at være selvforsynende, stort set. Det er fandme en syg tanke. Det er fucking nice. Ja, det er fandme en drøm, som der er vildt. Ja, helt vildt, og det er nice. Altså, det er ikke, jeg synes, det er så fedt, når jeg ser det, og så tænker jeg, fuck, det kunne være nice. Og så lige når det er, at jeg tænker mig om, så tænker jeg bare stadigvæk, jeg gider ikke stå op fucking tidligt for at malke køer, og jeg vil ikke gå ud en hel dag, for de filmer også for det meste, når han laver et eller andet nice, så der er fucking også lang tid, hvor han sidder, og så høvler han i 1000 brædder og sådan noget, bare for at det skal se nice ud, når det jeg kommer, og så står han lige med den sidste, når de kommer. Ja, og men så gør du stadigvæk det, som du synes, det er nice. Ja, han synes, det er nice. Ja. Og det er også altså, det er derfor, jeg respekterer det. Er også derfor, jeg synes, at det er nice, det han gør, og jeg tænker også, at det er mega sweet, og det er en fed livsstil at have, men det er bare ikke noget for mig. Nej. Ja, hvad hedder det? Det er bare tanke om det der med at se, altså, du bliver ikke inspireret af det, han laver. Du bliver ikke inspireret af det hus, der er stadig så fedt. Du bliver inspireret af den holdning, han har, og de motivationer og alt det. Entusiasme, han har. Ja, entusiasme, ja. Og det er der, jeg tror, man kan få noget ud af at blive inspireret af folk. Ja. Og, altså, det er jo altid dem folk, de søger. Sådan er det altid i skole, og når man er til fodbold. Det er dem, der går meget op i det, så man har lyst til at blive ligesom. Ja, de dedikerer sig til en eller anden ting. Ja, nemlig. Det er også det, der er fedt ved at læse videre, som vi snakkede om før. At det er, at man dedikerer sig til en eller anden ting, og så er det det, man bliver god til. Og sådan, det er tit, at folk, de har valgt for, at man elsker det. Ja, lige præcis. Det skal det jo være elskende. Man kommer også til at bruge meget tid på det og undersøge det og sådan noget, så derfor skal det næsten være noget, man godt kan lide. Men det er også derfor, at alle dem, der er gode til et eller andet, det er jo sådan, der bare har dedikeret sig til en eller anden lille ting inden for et eller andet. Fordi de elsker det. Ja. Og så er de bare blevet fucking gode til det. Og så er det bare fascinerende at se på dem. Og det er lige meget, synes jeg, om det er musikere, eller om det er sportsmænd, eller om det er nogen, der er ingeniører, der har bygget et eller andet. Læret alt, der er menneske skabt, hvor man bare kan se, det er nogen, der har fucking lavet noget sygt. Folk, der er pisse gode til at male, gode til at designe bygninger. Alt også bare sådan som iPhone og sådan noget, hvor man bare ved, at det er sådan, der bare er kælet for detaljen. Ja, så man elsker sådan nogle ting, hvor det er, man bare kan se, at det det er sådan skabt ud fra en eller anden vision, at det er en eller anden drøm, der har været i det der. Ja, det er fucking sygt. Når man kan mærke det, så ved man, at man har fundet noget vildt, synes jeg. Ja. Der er sat mange, der ikke tør at gå efter, eller hvad man skal sige, tør måske, et stort ord, at gå efter det, de gerne vil have. Så ligesom, at nu har jeg bare det her, og det er nok, fordi det er ligesom, at jamen, man skal bare have en uddannelse, et arbejde, lige 2 børn, en hund og en bil, og så er det ligesom, at det er nok for alle. Altså det er også nice nok, det er nok for nogen også jo. Det er også det ikke for at sige, at det er dårligt at få de ting, men det er bare... Jeg tror bare, altså, man kan tænke ligesom om, at nu så kan jeg møde folk, hvor jeg tænker, hvorfor er de lykkelige? Hvorfor har de den der gnist, ikke også, når de kun har det der? Eller hvordan kan de være så entusiastiske omkring et eller andet, som jeg synes, der måske ikke giver så meget mening i forhold til mig. Så er det også bare det med, for eksempel, der er nogle piger, ikke også? De har bare en drøm om, og deres mål med livet, ikke også?
det er bare at skabe den der familie. Ja, det er også det. Det kan jeg bare slet ikke sætte mig ind i. Nej, det kan nemlig være svært at gøre. Ja. Men der er heller ikke noget dårligt ved bare at skabe en familie. Nej, det er noget største, man kan sikkert. Ja. Men det er bare, der er ikke mange, der går sådan, jeg synes bare, det er så fascinerende, når der går sådan hele vejen, ligesom Bunderoven. Han har jo også bare en normal familie, men stadigvæk, der gør han bare lige præcis, hvad han har lyst til. Ja. Så bygger han et eller andet drivhus, og så gør han dit og dat. Men synes du, tjener han mere respekt end, end for eksempel sådan en familie, hvor der har 2 børn? Og Nej, han fortjener ikke mere respekt, det er bare mere fascinerende. Ja. Så det er 2 forskellige men nu altså glemmer man bare det der med, at det kan være mega stort, der hvor folk de er kommet til i deres liv. Ja, det er ikke alle, der starter samme steder og sådan noget. Men ja, men alle der, man skal næsten bare, alle der har det godt med det, de går og laver, de skal jo bare have respekt. Ja, nemlig. Altså det er så lige meget, hvad fanden det er, de laver. Altså bare de synes, det nu er jeg kommet til at tænke, hvorfor har de ikke lyst til mere og sådan noget. Ja. Hvorfor er det, man tænker det? Ja, men det ved jeg ikke. Det er bare sådan en måde, det er også en måde, man har opdraget igennem alt, der sker rundt omkring en. At det er ligesom, det gælder bare om at komme, altså, det gælder bare om at komme, det er det der med, at det gælder om at komme længere. Ja. Hele tiden. Ja. At det er ligesom, at hvornår tror du, folk lige begynder at stå dem der er nede under det vi er, altså hvis vi nu tænker på hjemløse, eller dem der er imellem, sådan der er stofmisbrugere, så tænker hvorfor gider de at gøre det? Og så kigger de ned på de hjemløse stofmisbrugerne. Alle kigger ned på nogen, tror jeg. Ja. Der er sat med ikke mange, der slet ikke kigger ned på nogen. Man kigger altid bare ned på nogen, der ikke ser ned. Men hvorfor er det, vi gør det? Jeg tror, det er medierne, der har påvirket os til det på en eller anden måde. Ja. Jeg ved ikke, hvornår begynder folk at stå? Er det der race? Fordi man kan godt sige, at folk som, når vi er i vores position, så vil vi gerne derop. Men hvad er derop? Det er der folk, de tror bare, at det har noget med, altså, så skal vi have en ny uddannelse. Ja. Det er mange, der tænker sådan, men og hvad skal vi så bagefter? Så skal vi endnu højere. Ja, men jeg tænker bare, at det er også bare for, jeg kan godt lide processen i det. Ja. Jeg synes, det er fedt at sætte mig et eller andet mål, som jeg synes, som er svært for mig. Ja. Altså, jeg tror, det bliver svært for mig at tage sådan en kandidat, og så synes det er så fedt, når man så har nået målet. Altså sætte et eller andet langsigtet mål, som man kan gå og have. I stedet for bare, altså for mig, hvis jeg vil gå ud og arbejde nu, så er det bare det ligesom, at så er jeg bange for, at jeg bare kommer til at gå og arbejde hele mit liv. Ikke for at der er noget galt med det, men det er ligesom, at jeg kan godt lide at bare have sådan et mål med en eller anden ting. Man kan også godt have et mål ved siden af sit arbejde, så er nogen, der har et mål om at løbe en eller anden Ironman og sådan, men det er bare ikke sådan et mål. Nej. Det der er mit mål. Jeg vil bare gerne sætte mig et eller andet. Sådan, det er det mål, jeg har lige nu, at jeg gerne vil have den kandidat, og så er det den mål, jeg vil sætte mig, og så vil jeg gå efter det. Ja, det er så er det fedt at gå. Men hvorfor stadigvæk er det, at vi tænker, at det er bedre? Er det kun af personlige årsager? Altså ser vi det kun ud fra os selv? Det der med, at hvorfor er det dårligt at være hjemløs eller direktør eller sådan noget? Jeg ved sgu ikke, om det er igennem til en, det er igennem påvirkning fra medier, også bare fra en selv. Altså hvis det er, man hører jo ting og sager, og altså også, at man vil heller ikke ses på dårligt af ens familie og ens venner. Hvis det er, du gik ud og sagde i morgen, jeg gider ikke, jeg vil bare arbejde ufaglært resten af, ikke at det er tit sådan noget, så kan man tænke, jeg synes, at noget ufaglært arbejde dårligt, men sådan, hvis du nu bare gik ud, så tror jeg, der er mange, der vil tænke, eller du sagde, eller noget helt andet, jeg vil gå på bistand, jeg gider ikke arbejde med. Ja. Altså sådan, ikke fordi, at, eller du blev syg, og du ikke kunne arbejde, så vil alle folk også tænke, kæft, han skal bare tage sammen. Så får de se ned på ja, det tror jeg det vel. Der er sgu jeg tror de tænker, at jeg har taget et valg selv, om at blive sådan. Jamen, de vil jo se ned på dig på grund af dit valg, tror jeg. Altså, på grund af, og de tænker, det er, jeg tror, når det er, man siger til en, der er psykisk syg, han eller hun, du skal bare tage det sammen, så er det jo, fordi at man siger lidt, at de selv har valgt at lægge dig. Fordi hvis det var sådan, når man siger, at du kan bare tage det sammen, det siger man jo ikke til en, der har brækket ryggen. For der ved man godt, det er ikke et valg, de selv har taget. Han eller hun er kommet til skade og brækker ryggen. Han kan ikke gøre noget ved det her lige nu. Ja. Hvis det er en psykisk sygdom, så siger man tit, at du kan bare tage dig sammen og rejse dig op. Så er det ligesom, du vælger jo selv, du ligger der. Du gider bare ikke. Du er bare doven. Det eneste, du skulle bare begynde at træne og så få et arbejde. Så skal det hele nok ændre sig. Hvorfor kan du ikke, når jeg kan? Jeg kan jo ikke se, at du har noget gips på. Du bløder ikke eller noget som helst. Nej. Men jeg ved bare ikke helt det der med, om hvis nu at jeg siger, at jeg gerne vil være hjemløs. Altså, på et eller andet punkt, så er vi også så frie, at folk de godt kan se, at det er vores eget valg. Jeg kan bedre forstå, at... Du må jo gerne gøre det, men jeg tror bare, at folk de synes, det er underligt. Jo, ja. Tror du ikke? Jo, det gør det. Hvad tror du, folk vil... Tror du ikke, folk vil se ned på dig, hvis du lige pludselig blev hjemløs?
og begyndte at sidde til stoffer? Nej, altså nu har jeg sagt det der med, at jeg også godt kunne tænke mig at komme til USA og være hjemløs på et tidspunkt. Ja. Og der er de fleste, de skulle lige vinde det op i hovedet, ikke også? Ja, men det er også igen, fordi at du gør det som sådan en quest. Du har ikke sagt, altså ligesom, at nu prøver jeg det i nogle måneder, så kommer jeg hjem. Hvis du nu sagde, for godt, bare solgt alle dine ting, og bare levede for de resten af de penge, du havde, og så bagefter det, så blev du nødt til at leve af andre måder at skaffe penge på. Ja. Så vil folk tænke, det er fandme latterligt. Men fordi du gør det som en del af et eller andet, ligesom sådan et eller andet, nu skal jeg prøve at udvikle mig selv, sådan et projekt eller sådan noget, så er det noget andet, fordi så kan du ikke sammenligne det, synes jeg ikke. Nej. For de ved jo alle sammen godt, at du gør det, og du kommer hjem igen, og så skal du have den normale tilværelse. Så er det lidt mere spændende, så er det også fascinerende, fordi du gør et eller andet, du går op i et eller andet lille ting af et eller andet, og så er det fascinerende, at han prøver noget, som ikke så mange har prøvet at gøre og tør. Har de fleste mennesker så, de har ikke taget det valg så? Altså, jeg selvfølgelig der er ikke så mange, der gør det. Men hjemløse, tror du, de så selv har taget beslutninger om? Det ved altså indirekte har de jo måske. Ja. Altså at hvis det er, man lige pludselig man mister sin kone, og ens børn dør og brækker ryggen, og så kan det godt være, at man bliver lidt deprimeret, og så lige pludselig har man ikke penge til sit hus. Nej. Og så lige pludselig så er der ikke rigtig andet at gøre, end at gå på gaden. Og så er de måske så deprimerede, at de ikke kan passe et arbejde, og så bliver de psykotiske, og så kan de slet ikke, og så render de bare rundt ude på gaden. Ja. Og så har de har ikke selv taget det valg, men de har bare ikke kunne gøre andet. Nej. Og så ved jeg sgu ikke, men de har jo stadigvæk valgt, at de kunne sige dagen efter, hvis det var, at de var i stand til det oven i hovedet. Ja, det kan man til at sige jo. Ja. Ja, det er det, hvis det var sådan, at de kom ind på, nej, man kan ikke se på, men hvis det er sådan, at de nu bliver behandlet, og de for jeg tror sgu, hvis de fleste, de ikke altså sådan er nogenlunde normale, sådan psykiske, så tror jeg, at de fleste, de vil vælge at have en varm seng og sove i. Ja. Så det er et eller andet brister, men det er jo lige så, det er bare en brist, der gør, ligesom en brækket fod gør, at du ikke kan gå, så det er den skavank, du får det, så kan en skavank være en slem depression eller en psykose, at det hele dit liv bare falder sammen. Men du kan bare ikke se den skavank, så derfor tænker man måske mere, at han er sgu åndssvær. Hvorfor fanden får han så ikke der? Hvorfor fanden i dem, der står til at lade hus forbi, man ser ned på dem, og det er pinligt at gå forbi dem næsten, og sådan noget. Og også at købe det, der er også mange, der synes, det er pinligt bare at købe hus forbi, tror jeg. Ja, det er der mange. Ja. Det var det der, jeg synes bare, det er spændende at tænke over, hvorfor man tænker det der. Ja, altså, det gør det. Og det er også der, at man kan begynde at ændre det lidt. Det der med, i stedet for bare at sige, at ham eller hun er en taber, eller sådan noget, bare fordi, at de ikke står på samme sten, som man selv står på. Ja. Så der med, og så tænker over, hvorfor man tænker det der. Men så tror jeg, man kan få en bedre forståelse for, også hvad man selv er, i forhold til, altså egentlig, at man bare er et menneske, ikke også? Ja. Og at man selv er kommet der til, hvor man er, men hvorfor er så har man bedre, så kan man spejle sig i hinanden i stedet for. Ja. Det tror jeg, det ja, for der er jo stadigvæk meget at lære af dem, der er der, altså er hjemløse. Der er fucking meget, tror jeg. Ja, de har sindssygt mange erfaringer, og de er kloge på nogle andre måder, end vi er. Der er også mange af dem, som der bare er for kloge, altså fordi... Eller de passer ikke ind i samfundet. Ja, de passer bare slet ikke ind. Nej. Ham der for eksempel... ham skakspilleren der. Ja. Ja, ham... Dengang jeg boede sammen med Rasmus over på... Det var næsten lige oven på varmestuen, der... Nogle gange, når vi kom hjem fra byen, så gik vi ind på det der varmestuen og sad og fik morgenmad. Og så var det, eller ikke altid, der var nogle gange en, som der spillede meget skak. Og han faktisk Guinness rekordbog for at have spillet... Men han stiller altid op til DM og sådan noget. Jeg har snakket med en, der arbejder nede nu. Og han er bare virkelig skarp oven i hovedet. Han er så hurtig. Jeg sad og drak en øl med ham nede på Peppers en gang. Hvor man kunne bare slet ikke følge med i hans måde at snakke på og sådan noget. Men vi spillede også skak mod ham, hvor det var, at han bare tog skakbrættet, og han var fuld. Ja, og pisse. Han er altid fuld. Ja, så tog han stillede skakbrættet op og det hele, og så vendte han bare ryggen til skakbrættet. Og så kunne han ikke se brættet, og så skulle jeg spille mod ham. Ja. Og han vandt over mig på 8 træk. Eller sådan. Han sagde bare, springer fra G2 til H4, eller sådan et eller andet crap. Og så flyttede han bare sin brik og sådan, og så kunne han bare se det oven i hovedet, hvordan jeg var flyttet mine i forhold til hans 8 træk, så han vundet. Dengang han, eller var det 9 eller sådan noget, så dengang, hvor det var, han kunne se brættet, så det var sådan 3-4 træk. Jeg fattede ikke, det kunne lade sig gøre, og jeg gik bare efter. Jeg troede bare, det var sådan noget fake skjult kamera. Ja. Og jeg tænkte bare, at jeg ville gå efter, fordi du havde spillet med ham en gang før, og der havde du tabt. Og så tænkte jeg vil bare se, om jeg kan overleve på flere træk end dig, så jeg beskyttede bare, og stadigvæk kunne man bare nakke. Det var så hurtigt. Hvorfor er det, at vi som samfund, eller som her i Danmark, hvorfor er det, at vi ikke kan udnytte de... Fordi hvis nu han blev sat ind i et eller andet, hvor han var mega syg til et eller andet, der kunne bruges til noget i det her samfund, hvor meget værdi tror så ikke, vi har med skabagtigt? Ja, hvis han kunne
bruge altså hans ressourcer på en anden måde. Ja, altså, hvis han fik nogle redskaber til at kunne bruge dem i en positiv retning. Ja. Altså det er skak jo også, men resten af hans liv, der leder han jo bare på stenen og står spillerne for en Føtex nogle gange. Ja. Ja. Jeg tror, det handler om, at det der med... Det er også, det ham med, det har været sådan et inklusionsforedrag med Bente Madsen, der har skrevet som anerkendelse og sådan ting. Han sagde i det der foredrag, at det var vist, jeg tror det var 8%, eller var det 15, det kan jeg ikke huske, at den danske befolkning af mennesker med nedsat funktion og med sociale problemer også, der var i arbejde, og i de nordiske lande, der var de oppe i 80%, der havde arbejde, eller der havde beskæftigelse. Prøv at tænke på, det er bare bevis for, hvor snævert det danske samfund er, hvor svært det er at passe ind. Ja, hvor det der normalitetsbegreb, det var indsættes hele tiden. Ja, det er også derfor, at alle de børn, der kommer på medicin nu, og det stiger bare hele tiden, fordi det er så svært, man må ikke larme på nogle tidspunkter, og nogle tidspunkter må man gerne larme, og nogle tidspunkter er det i orden. Jeg så sådan et interview med en, der var ude at undersøge sådan nogle skoler i USA, ikke også, hvor han gik ind til en klasse, og så spurgte han om, hvor mange af de her børn, der fik ADHD-medicin, sådan noget Ritalin og fis, så det bare dæmper dem fuldstændig. Og så sagde han lærerne, det må han ikke sige, men så sagde han til ham, men du kan godt gå ud fra, at det er cirka halvdelen af eleverne, ikke også? Og så, så siger han det der med, tror du virkelig, at halvdelen af alle børn i den her skole, eller hvad man siger, stat eller land, at der er noget galt med dem? Tror jeg så ikke, at det er noget galt med skolen? Jo. Det, jeg synes bare, det er så klamt. Altså efterhånden så begynder det bare kun at tænke sådan, hvad der er fejl i folk, i stedet for at kigge lidt på det system, som vi opdrager de her børn i, og ligesom den verden, vi sætter dem i. At efterhånden noget, som der ikke lige helt fungerer, hvis vi skal blive ved med at give folk medicin og give dem afstressningsmusik og alle mulige fis og massere hinanden og sådan noget. Det er den måde, man ligesom... selvfølgelig er det godt, men der skal også bare være plads til folk, der råber og skriger lidt og folk hopper højt. Ja, lige præcis. Det er også mange af dem, som bare er blevet til noget bagefter. Eller blevet til noget, altså sådan, der har skabt noget for sådan hele verden eller samfundet. Det er nogle af dem, der bare ikke kunne holde sig nede og har haft en eller anden passion, eller haft et eller andet, hvor de bare har gjort et eller andet, som ingen andre har gjort. Det er dem, der gør det. Og bedøve dem nu, allerede som børn, og fortælle dem, at der er noget galt med dem, og sige til dem, at du kommer aldrig til at kunne noget. Jeg så ham der var sådan en dreng, han underviser på Harvard nu, eller sådan noget. Han er 16. Som 3-årig, der fik han at vide, at han var sådan en svær autist, og han aldrig nogensinde ville komme til at gøre noget, eller han ikke komme til at læse noget. Nu underviser han bare i sådan noget kvantefysik. Og det siger han, det var det næste Einstein. What the fuck, 16 år? Ja, men han tror faktisk, det var 13. Jeg kan lægge linket ind på India. Det er fandme sygt der. Prøv at tænke på, hvad sådan en brainiac. Det er også sygt, hvad det er, der gør i ens hoved, at der er nogen, der bliver så fucking kloge. Jeg tror det bare, det er sådan en evolution på os mennesker, som bare sker, så vi alle sammen på et eller andet tidspunkt er deroppe, og så er der nogen, der bliver tilsvarende klogere. Jeg har hørt sådan en teori, der siger, at fordi at folk begynder at få de der, altså sådan nogle ADHD og Asperger og sådan noget. Det er sådan noget, hvor man tit bare kan dykke fuldstændig ned, når der sådan bliver helt optaget i den i mega lang tid, ikke også? Ja. At det er sådan noget, evolutionen har skabt, fordi at i øjeblikket så er der for mange indtryk og sådan noget. Så nu prøver rasen at sige, at nu skal vi begynde at koncentrere os på få ting og dykke ned i det. Ja. Fordi at vi ikke, mennesker er ikke i stand til at tage så mange indtryk ind ad gangen. Nej, så den prøver at beskytte, hjernen prøver at beskytte ved at give dem de der... sådan... Ikke sygdomme, men det er bare en ny måde, at mennesket er bygget sammen på. Det er sådan en teori, der... Ja, det kan faktisk god mening. Altså, det kan godt se, sådan, det er fornuftigt, den teori. Ja. Sådan, at det er en eller anden... Fordi nu er der kommet for meget, så nu er vi nødt til at... hjernen er nødt til at prøve at sige, at nu skal du fokusere på én ting gang. Ja, fordi det er sådan en ny ting, der er oppe i hjernen, ligesom at det gør ondt, når du brænder dig. Så er der sådan en konsekvens ved den her ting også, og bare tage indtryk ind hele tiden. Så sker der en ny ting også, og det er, at så sker der noget. Så får du en eller anden ting, der gør, at du bedre kan fokusere på en. Ja. Så giver ADHD den... Sådan, altså, det giver mulighed for, at du kan gøre noget hvor du ikke... fordi at den verden, vi lever i nu, den er bare ikke... den smadrer bare folk. Ja. Jeg ved ikke, om... Sygt nok, hvis det er rigtigt. Så er det sygt, så er det ikke lige så godt, at de har gang i bare dope alle med ADHD-medicin. Men prøv at tænke på, hvis der bare er 5 af sådan nogle... han var et eksempel, ham drengen, ikke også? Ja. Hvis nu bare sad flere 100.000 af sådan nogle børn derude, som bare får at vide, at du skal bare lige have det her medicin, og så kommer bare til at sidde og få førtidspension og ikke kunne bruge det. Fordi det er jo
vidt forskellige kompetencer, de har, de unge. Altså, der er aldrig nogen med ADHD, de er så forskellige, de mennesker. Ja, Så hvis man i men stedet man for... kan stadigvæk lige skære dem over en kamp med en slags medicin. Ja, det giver ingen mening. Nej, det er helt fucked up. Det er også noget andet, for det er fucking dyrt for samfundet også. Det er, ligesom det er måske billigt lige nu, hvis de sparer de timer for pædagoger og lærere og sådan noget offentligt personale, fordi at man kan bare dope dem, og så skal de nok sidde stille i timerne. Ja, men i stedet for at bare ændre det hele systemet. Mange af dem, der får der ADHD-medicin der, så hvis de kommer i en specialklasse, det sagde han også i det der foredrag, at det er kun 15% af de børn, der er i en specialklasse, der får en uddannelse, en ungdomsuddannelse. Ja. Så prøv at tænke på, så ved man, så har det jo failet, det specialskolesystem, vi har nu. Og det handler heller ikke om, at man skal sende alle med ADHD, sætte dem i en gruppe. For hvis man gør det, så vil det jo netop være, fordi nogle af dem mangler nogle sociale kompetencer, og nogle de er mega innovative, og nogle de er udadvendte og slår og sådan noget. Hvis vi sætter dem sammen, så vil det bare være en stor krig jo. Ja. Så er der aldrig nogen, der vil udvikle sig. Nej. Det er også det, med den der nye inklusionstankegang, der er jo helt moderne nu. Ja. Der prøver de også på at skabe sådan en bro mellem specialgrupperne og sådan det sker. Ja, det er fandme en god idé. Så det skaber bedre forståelse. Ja. I stedet for bare at gemme folk væk. Ja, så kommer de bare allerede fra børnehaven, for du at vide, at du er speciel, og du har ADHD, så du kan ikke, så det er derfor, du ikke kan sidde stille. Jeg så sådan et eller andet også pædagog, som har med sådan en video med sådan en dreng, så brugte han brugte det bare selv som undskyldning. Ja. Jeg har ADHD, så derfor jeg ikke kan sidde stille, det sagde han til en anden pædagog. Det er jo ikke, altså, bare fordi du har ADHD, kan du godt sidde stille, eller lære at sidde stille. Det sagde han også, ham pædagogen, med, at det er ikke en undskyldning. Alle skal sidde stille lige meget, om de har en blå trøje på, en rød trøje på, eller om det var de den der dokumentar, der kørte på TV2 her for et par uger siden. Ja, det var fandme nice. Og der er det også bare det med at se menneske i stedet for. Ja. Altså, der er det ikke fordi man er ADHD, man gør det der. Nej, det er præcis. Ja. Og det er også bare farligt at give børn sådan en undskyldning. Så bare til at sige, det er derfor, jeg kan det. Ja. Så kan det også være, at de siger, når de begynder i skolen, at jeg kan ikke, så får de bare dårligt selvværd, hvis det er, at de ikke kan regne. Det er fordi, jeg er ADHD, jeg ikke kan regne, så jeg lærer det aldrig. Ja. Og så har, hvis det man er bare en del af ens selvbillede også. Ja, og så hvis man ikke tror på, at man kan noget som helst, og man ikke duer til noget i den verden, så er der heller ikke særlig stor chance for, at du gør et eller andet. Eller får. Det er også det, altså, jeg tænker, at der hvor jeg er i praktik nu, der har jeg ikke lyst til at læse noget om folk. Jeg har lyst til at, min vejleder han sagde til mig, at han synes ikke, at jeg skulle læse det. Jeg skulle bare møde folk der, hvor de var nu, fordi dengang for eksempel, hvor den rapport var skrevet, eller der, hvor de skrev det ind, så var de et eller andet sted i deres liv, og der var det noget, der betød meget for dem. Ja. Men det er ikke sikkert, at de overhovedet er sådan i dag, eller var sådan i går. Så var nødt til at bare møde folk der, hvor de er. Ja, det er i hvert fald med nogle grupper. Ja. Der er nogle grupper, hvor man ikke behøver at læse måske, men jeg kan godt, der er sgu nogle steder også, hvor det også er en hjælpende hånd, og så kan læse om folk, og så derudfra tage stilling til, hvad der er godt og skidt at gøre. Ja. Men så kommer jeg allerede til at danse et eller andet billede af folk på forhånd. Så vil jeg have det bedre med at så, møde mennesket, og så bagefter læse noget om det, tror jeg. I stedet for at vide alt muligt, fordi også, sådan er det med mange ting, har jeg i hvert fald, at da jeg tog til Kina i praktik, så var der mange af dem, jeg tog afsted med, de læste bare alt muligt om Kina, inden de tog afsted. Og de havde, bare sat sig fuldstændig ind i, hvordan sådan gør man dernede, og det er kutyme og sådan noget der. Ja. Og så når de kommer ned, så er det bare helt anderledes. Ja. Og så blev de sure nærmest, ligesom om, at det billede, de havde af det, det er ikke virkeligheden alligevel. Nej, sådan skal det heller ikke være. Men der er sgu bare nogen, hvis der er en eller anden, der har mistet sin mor og er helt ved at selvmordstruet og sådan noget, og så du går ind, og så bare er glad og rart, at min mor har lige været mega flink over for mig, eller så kan det godt være, at der er nogle ting, der måske godt nok går videre, nogen, der måske ikke gider at gøre nogle ting. Men hvis nu er alle, som man mødt, altså hvis nu er alle læst det, så vil Men det kan godt være, at der er nogen, der er inde i en periode, hvor det er, også hvis der er nogen, der skærer i sig selv, så måske godt nok at vide, at hende skal du ikke lade lige være alene med en kniv. Jo, ja, det er rigtigt. Det er så mere fra dag til dag-agtigt. Ja, men jeg kan ikke have en hel livshistorie og høre om, altså. Nej, det er ikke altid. Det er det heller ikke altid nødvendigt. Nej, det synes jeg ikke. Men det er måske, hvis det er, altså, hvis man skulle sige et sted, hvor det var nødvendigt, så tror jeg bare på psykiatriske afdelinger. Nu tager jeg bare det sådan det helt ekstreme. Der tror jeg bare, der er det også godt nok at have livserfaring med. Fordi at hvis det er, det kan godt være trættende at komme ind og have depression, og så er der en læge, der spørger om en masse ting og sager for at finde ud af, hvad der er galt, og finde ud af, hvad der er, der kan hjælpe på dig. Og så fortæller en livshistorie. Og så dagen efter, så kommer der en pædagog, eller en sygeplejerske, en social sundhedsassistent, og spørger om hele din livshistorie igen, fordi for at den ene social sundhedsassistent skal kunne hjælpe dig, så skal du også have, eller for at det personale skal kunne hjælpe dig, så skal han eller hun vide den livshistorie. Og så dagen efter kommer der en vikar, og så derefter så kommer der en tredje pædagog.
tredje pædagog. Sådan er det jo. Jeg tror, altså hjælpen fra en social- og sundhedsassistent, eller pædagog, eller sygeplejerske, sådan noget, det er ikke så meget, altså, som det relationelle. Jo, det er det også meget, men det er mere det der med hjælp fra dag til dag. Det, altså, der har man ikke altid så meget brug for at have den viden. Nu er jeg selvfølgelig skadet mere end det. Altså for eksempel, hvis nu, der er nogen ting, at der er en, som der er blevet misbrugt hele sit liv, ikke også? Ja. Altså, ja, seksuelt eller sådan et eller andet. Mm. Og at jeg så begynder at læse et eller andet om det som pædagog, så kunne jeg få nogle forestillinger om, at han eller hun vil have svært ved nærkontakt eller sådan et eller andet. Mm. Men hvis det er også godt at vide. Men hvis nu at det, er det stik modsatte? Jamen hvad nu hvis det er sådan, bedre at finde ud af det, når man er der? Hvad så hvis det er ikke også mere sådan autentisk, synes jeg? Hvad så hvis det er sådan en, der har svært ved nærkontakt for eksempel? Ja. Og så du kommer derhen over ham, og så han bliver mega bange, eller mega ked, det er jo ikke det første, man gør. Hvis det er, at du kommer hen, og så lige giver ham hånden, og han gør det uden rigtig at kan lide det, og så tænker du, og han er egentlig flink, og så sætter du tættere og tættere på ham, og så det sidste... Det tror jeg bare, det sætter sådan... Altså, så sætter du selvfølgelig krav til en selv, sådan noget, det skal man kunne mærke. Hvis man er dygtig, så kan man godt mærke sådan nogle ting. Jeg tror sgu bare, altså der er nogle ting, jeg giver dig enig om, eller ret i, man skal ikke læse alt, og der er også nogle ting, at der er for meget, der bliver skrevet ned, der er for alt, det er også bare igen, jeg synes, der bliver brugt alt for meget tid på administrativt arbejde, altså rundt omkring, at det er sådan noget med, altså for hvis en pædagog har været på arbejde i 2 timer, så skal det næsten en halv time, at det skal bruges bare på at skrive, hvad der er sket i de 2 timer, i stedet for at være sammen med de der brugere, hvad det er. Ja. Det er der, man skaber noget, det er jo ikke... Ja, det er noget sammen med dem. Ja, det er ikke, når man sidder inde ved foran computeren. Men det prøver jeg i hvert fald at tænke meget over, når jeg møder folk. Det der med, jeg har aldrig nogensinde have et billede af, eller forståelse af noget som helst, inden jeg er der. Og jeg tror også, det er også der, det er også der, man har de bedste oplevelser. For eksempel, når vi holder en eller anden fest, som der ikke var forberedt. Ja. Ikke også? Altså sådan nogle oplevelser, som der er med til at sætte, mærker i en. Ja. Det er ting, som hvor man bare er der fuldstændig. Ja. Det synes jeg bare, man er der. Det er sæt lidt roligt til, sådan noget. Er du? Ja, jeg forestiller mig sådan alt i hovedet, inden jeg er et eller andet sted også. Altså, hvis jeg ved, at jeg lægger planer for alt inde i mit hoved også. Hele tiden. Ja. For alt, hvad jeg skal. Jeg ved, hvad jeg skal. Så det er ikke højt krav til dig så, agtigt? Sætter det ikke også på overarbejde nogle gange? Nej, jeg så også bare, så det hjælper mig også lidt. Så kan jeg bare bruge mine tanker på alt muligt andet, når jeg så bare går, for så ved jeg, hvad jeg skal. Jeg ved, hvad jeg skal den klokke til den klokke, nogenlunde. Ja. Altid, og hvad jeg skal have at spise, og hvad jeg skal hele tiden. Så det, kan det være, at man mister noget spontanitet? Ja, det skal være dagbog om i går også, hvor jeg skrev det med, at hvis nu at jeg kommer ind i for sådan nogle rammer og tankemønstre og sådan noget der, så synes jeg bare, at jeg mister sådan min intuition og den sådan direkte forbindelse, jeg har til mennesker. Og den, jeg tror, det er vigtigt også der, jeg synes, at jeg er bedst, det er der med at være der lige og se, hvad de mangler, og hvad det er, man skal give. Det synes jeg nok godt, jeg kan alligevel. Ja. Jeg synes bare, så giver det mig ro til at gøre de ting, når det er, at jeg ved, når jeg ved, det er planlagt, hvad jeg skal, når jeg kommer hjem, så behøver jeg ikke til at tænke på det. Det er planlagt, hvad jeg skal i morgen, så behøver jeg ikke tænke på det, så kan jeg bare bruge min tid på at bare være i nuet. Det er jo ikke sådan, når jeg sidder med folk, hvis jeg sidder og tænker over det. Hvis jeg lige har noget tid for mig selv, eller et eller andet, så ved jeg, så tænker jeg bare lige igennem, hvad det er, jeg skal, sådan, det er bare planlagt. Ja, men der er alle er selvfølgelig man finder ud af den måde, man bedst fungerer på. Fordi det ser også ud til at fungere. Det gør jeg for mig også. Hvis jeg ved, hvad jeg skal 100% i morgen, så keder jeg mig allerede. Gør du? Fuldstændig. Jeg snakker slet ikke. Så kan jeg bare slet ikke. Så tænker jeg bare, hvis der er noget, jeg synes, der altså hvis nu jeg lige pludselig fik at vide nu, at vi skulle ud af ro eller et eller andet, og så vil jeg synes, det var sjovt. Ja, hvis jeg bare vidste, at jeg skulle ud af ro i morgen, så stod jeg altså bare synes, det er kedeligt, fordi man bare vidste det. Ja, det er, sådan er det med nogle ting. Det er ikke sådan, jeg vil ikke sige ja til det, men jeg synes bare, det er rart nok. Altså, så går jeg bare og glæder mig til det, i stedet for at det er kedeligt, så tænker jeg, fuck, det bliver nice i morgen, når jeg skal det der. Ja, så er det selvfølgelig også med nogle ting. Ja. Der er jo, altså, selvfølgelig, det er ikke godt at, altså, jeg tror, det er stadigvæk alle mennesker, de fleste i hvert fald, de har lidt sådan planlægning over, hvad der skal ske. Ja. Altså, men det er bare med at få så få rammer, synes jeg, som muligt på. Ja, det ved jeg sgu ikke. Nej, sådan er det bare for mig. Ja. Altså, det skal jo ikke bare være sådan, at det er jo ikke sådan, at jeg ikke kan lave det om, hvis jeg har tænkt på et eller andet. Nej. Men jeg har bare sådan nogenlunde tanker i mit hoved om, hvad jeg skal. Det har jeg altid med alle dage. Ja. Hver dag, når jeg vågner, så ved jeg, hvad jeg skal. Skal du? Ja. Jeg ved, hvad jeg skal også. Jeg ved hele tiden, hvad jeg skal. Så ved jeg, den her form, det kan du så ikke lide, når du ikke ved det? Hvad? Kan du så ikke lide, når du ikke ved det? Ja, hvis det er sådan, jeg ved, at jeg bare skal... Fordi det synes jeg, som jeg kan møde folk, som der, når de så ikke ved, hvad der skal ske, så går det helt i panik.
Altså ikke, at du gør det, men det er bare nogen, de skal bare have alt i kasser og sådan noget. Og fortælle, nu skal du gøre det, nu skal du gøre det. Ja. Ej, jeg kan ikke, det er ikke sådan, jeg vil have det sådan i kasser på den måde. Jeg vil heller ikke. Men altså, så ved jeg, for eksempel, i morgen formiddag, der har jeg noget tid, hvor jeg bare kan bruge på lige hvad det. Så har jeg sådan nogle hobbyer, som tænker, det bruger jeg bare den tid på. Ja. Og det bliver dejligt, det glæder mig til, at jeg kan bruge tid på det. Og så ved jeg, der kommer der, jeg skal i morgen. Jo, så kommer der en af mine kammerater i morgen, og så tænker jeg, så glæder jeg mig til det, at han kommer bagefter. Og så skal jeg noget andet, og så ved jeg, så glæder jeg mig til det hele tiden. Så ved jeg bare, nu skal jeg det, glæder mig til. Så har jeg, synes jeg har tid til at lade til de ting, jeg gerne vil. Du har styr på det, men vi kender også flere, som der har mega svært ved det. Ja, det er jo heller ikke godt. Altså det kan jo, det er jo... Altså man skal bare lære, jeg tror det handler om, det er at lære at være tryg i det. Ja. Og lære at bare kunne føle, at det er nok bare at sidde og slappe af og være der, hvor man er. Ja. Fordi så lige pludselig, så bliver der masser af ting, der er spændende. Ja. Men der er mange, de har ikke, altså, de kan ikke bare sætte sig ned og bare nyde sig selv. De skal hele tiden være i spil med et eller andet. Ja. Eller bare finde et eller andet, de går op i, eller et eller andet, hvor man bare, altså... Ja, men det har du ikke også sådan lidt. Altså, du laver noget næsten hele tiden. Ja. Det er ikke tit, hvor du bare sidder. Jo, det er det faktisk tit. Jamen, laver du så ikke noget, mens hører du noget musik, eller også så sidder du, eller ser det en anden dokumentar, eller en anden taler med et eller andet, synes det er nice. Men så sidder du også, det er fordi, det er ikke nok for dig bare at sidde så, heller ikke. Jo, det synes jeg, nu har jeg siddet fandme og ligger bare derhjemme, bare tænker. Men det er jo forskelligt fra person til person. Men det er bare nogen, der har det virkelig svært ved at bare også være alene og være, altså bare kunne finde et eller andet, ting man går op i. Ja. Så har de selvfølgelig nogle andre ting, men det er bare sådan noget, der er mere krævende, også for hovedet, der hele tiden skal være i spil. Ja. Men der er mange, der har det sådan, hvis de ikke er sammen med nogen, hele tiden, så er det ligesom, at de er bange for, at de bliver glemt, tror jeg. Ja, jeg ved, det er sådan noget lavt selvværd, det bunder i, tror jeg, for de fleste af dem, der har det sådan. Tror du ikke? Jo, hele tiden. Altså, det der med, altså, for sådan nogen som os, tænker jeg, altså, vi har nemt ved at bare, vi kan godt bekræfte os selv i, hvad vi selv er. Ja. Ikke rigtigt? Der er mange, altså, der har svært ved at sige til mig selv, det jeg gør lige nu, det er i orden. Altså, selvom du sidder og maler, folk kan bare sige, fuck, det er råden, du sidder og maler eller et eller andet. Så synes du bare selv, det er fucking nice. Ja. Så hvis jeg spiller FIFA, og folk lige siger, du er nørd, så fuck det dem. Jeg synes, det er fucking sjovt. Jeg gør det fordi jeg godt selv kan lide det. Jeg gør det ikke for at få bekræftelse for det. Der er mange, der gør ting bare for at skabe et eller andet billede over for andre, i stedet for at skabe det billede af sig selv. Eller? Det er bare fordi, man synes, fuck det her, det kan jeg fandme godt lide at bruge min tid på, det er fucking nice. Så gør jeg det, så er det mere sådan, okay, når jeg bliver god til det her, så kommer folk til at synes, jeg er nice, fordi jeg er god til det her. Ja, det er slet ikke mange, der tænker. Ja, nemlig, så er der mega mange ting. Ja. Men det er også bare tit dem, der aldrig rigtig bliver gode til det alligevel, og så springer de over på nye ting hele tiden, fordi at de finder ud af, at det kræver noget tid at lære at spille guitar. Så det er ikke noget med at spille en eller anden... en lille pedæderkop eller noget lort. Og sådan er det med alting. Lige meget hvad i verden, du skal blive god til, så kræver det bare fucking mange timers øvelse. Ja. Jeg tror ikke rigtig så meget på talent inden for noget. Jeg tror bare mere, at der er nogen... det er der jo nok på en eller anden måde. Jeg tror, det er ikke så meget talent. Det er mere bare vilje. Dedication og øvelser og gentagelser og vilje og motivation. Ja. Det er klart meget med vilje at gøre. Det er lige snart, at der er det der, den motivation og den der vilje og dedication, så er der heller aldrig noget, der er kedeligt i det, man laver. Og så finder man hele tiden nye måder at blive bedre til det, man er i gang med. Og man udvikler hele tiden det, man er så i gang med. Og det er den bedste følelse, man kan få. Det der med at hele tiden vinde over sig selv. Ja, det er fordi man kommer i sådan... Ja, det er godt, at man kommer i den der flow-tilstand. Ja. Vi også snakker om i en pædagog, som er sådan med, at kravene, de ikke er for høje, men de er heller ikke for lave, sådan, så man lige præcis bliver udfordret nok, til man udvikler sig hele tiden. Ja. Og man finder ud af nye måder, man kan udvikle sig og sådan noget. Sådan, det er bare det er en nice følelse, hvor man føler, man bliver bedre til et eller andet. Nemlig. Og det der, jeg så et eller andet omkring, også det der begreb med flow der, de sagde det jo der, hvor at man bare, når man er i flow, så der er ikke noget, der er godt, der er ikke noget, der er skidt. Også, det kan jeg også mærke på mig selv, og det er bare sådan en stor det er ikke, boble af ting, der bare kører hele tiden. Altså for eksempel med FIFA der, jeg kan ikke, når jeg er færdig med en god kamp, hvor jeg bare har sådan været fuldstændig inde i det, så kan jeg slet ikke huske målene, eller jeg kan ikke huske sådan dårlige eller gode ting eller noget. Det er bare en stor, hvor jeg bare har spillet. Ja. Det, man kan ikke sætte sådan... et stykke tid og steder og sådan noget. Det er bare en... Alt det forsvinder bare. Der er bare et med det, man laver. Ja. Og det er fucking syg følelse. Det er nice, når man føler, at man både bliver bedre til det andet, og man udretter et eller andet på en eller anden måde, bare i større eller mindre grad. Ja. Altså, med sit, også bare udrette noget sådan med sit
ikke med sit liv, men sådan, man udretter en eller anden ting, man synes er nice, inden man det tænker, er vel noget med sit liv. ja, det er også det, ja. Også selvom det bare sidder og spiller computer, eller det bare sidder og mail noget, eller... Ja, man tænker stadig, fuck, det er nice, at man blev bedre til det her, eller fuck, det, man er stolt af det, man lige har gjort på en eller anden måde. Lige meget hvad det er, når man udfører det eller andet, hvor man har, det er også igen, når man har sat sådan et mål, når man udfører det, det er det du gør der, hvor du tænker i FIFA, fuck, hvis jeg kan blive så god, at jeg kan slå ham der, eller sådan der, og så man bare kommer i en eller anden, hvor man bare lige gør det. Men det hele starter bare med, der starter ikke så meget med sådan, der starter bare, fordi man synes, det er fucking sjovt. Ja, men det er det jo stadigvæk også. Ja. Det er jo stadigvæk også sjovt, fordi at så... Det er bare der, altså, der hvor jeg nåede til, det var bare, at lige pludselig er det ikke sjovt mere, fordi så er det bare ikke mere, altså så har man bare slået sig selv, altså man har vundet over sig selv, og så tænker man bare, nu skal man bare prøve noget andet. Ja. Eller, ja, så bliver det bare, nej, jeg tænkte, det som der var problemet med FIFA, nu spiller jeg ikke så meget mere, og jeg er ikke så god, som jeg har været. 5 timer om dagen. Ja, der er omkring. Før er det meget mere. Ja. Bare det der med, at nu handler det sådan, nu er det meget andre syn på mig, om jeg er så god og sådan noget. Det er ikke sådan en følelse, jeg har selv. Så kan jeg, nu kan jeg bare begynde at blive i tvivl om, for de siger, at jeg er god, men jeg synes ikke selv, at jeg er god. Så passer det ikke sammen. Og så bliver man i tvivl lige pludselig. Men hvis du ikke selv synes, du er god... Ja, altså, men andre hele tiden siger det og forventer, at jeg er god. Ja. Så skal jeg hele tiden leve op til andre. Så skal jeg spille for andres skyld. Agtigt. Ja, du skal jo stadigvæk også bare spille, fordi hvis du stadigvæk synes, det er sjovt at spille det. Jeg synes ikke, det er sjovt på men det er bare træls, det er bare træls hele tiden, det er det der andet sådan forventninger. Kan du ikke bare lukke det? Det kan du nej, det har jeg fandme svært ved at bare lukke ud, og så bare tænke, fuck det, jeg spiller, fordi jeg synes, det er sjovt. Jeg er ligeglad med, om jeg skal have nogle forventninger. Det har jeg ikke god nok endnu til at føje mig. For jeg ved lige snart, at jeg får den fornemmelse af den følelse, så er jeg fucking syg igen. Ja. Der gik jo også en rygter om til FIFA-turneringen hernede på Pitstop i Herning, at du var ude at brække dig, fordi du var for nervøs. Det var bare alt det der pres, tror jeg. Ja. For jeg var ikke, fordi jeg var syg. Jeg er ikke nervøs, men jeg er sådan presset. Ja, fordi jeg følte bare, jeg havde det med, at jeg spiller ikke FIFA, fordi folk skal komme og kigge på mig. Nej. Og det var heller ikke det, jeg gjorde, da jeg vandt den turnering over i København. Det var fordi, jeg synes bare, det var mega sjovt, og jeg bare tænkte, at jeg har en masse nyt, som der er ikke nogen, der sådan har lagt mærke til, som jeg tror, jeg kan vinde på. Mm. Det var ikke fordi, I skulle komme og se det, det var fordi, nu er jeg bare bevist, at den måde, jeg selv havde fundet frem til, det var den bedste. Ja. Og så vandt jeg. Og så nu er det blevet sådan en helt anden fokus på det. Ja. Jeg synes, det er lidt ulækkert. Ja, men det er jo dig, der gør, at der er et andet fokus på. Du kan jo bare stadig holde et andet fokus. Du kan bare stadig komme med et eller andet nyt næste. Men det var ikke sådan, at folk forventede det før. Altså det var noget, jeg selv havde inde. Det var en følelse, jeg havde inde i mig. Ja. Nu er det bare sådan en følelse, der kommer udefra nogle gange fra folk. Ja. Og den der er lidt svær lige at forene med ens egen måde at tænke på. Ja, helt sikkert. Men ja. Maybe I'll be back on track later. Ja. Skal vi sige, at det var NJ Edition podcast, og vi snakker over en time. Woo! Skal vi dele den op i 2, gør vi ikke det? Det ved jeg ikke. Jeg synes faktisk, det var en god længde. Jeg synes, folk de siger altid, Niels, jeg gider sagt, man kan høre på din klamme stemme i over en halv time. For lige siger til mig, slet ikke Jacobs. Fuck, det er nice det her, Jacob. Kan du ikke lave det længere? Ja. Så lægger vi en afstemning ud om det på, så ser vi, hvad folk de siger. Der er sgu ikke nogen, der kommer til at stemme på. Jo. Tror du? Ja. Vil helst have det mellem 0 til 30 minutter, eller 0 til en time, eller over. Okay, det er on. Det er on. Tak. Ja. Og der var bundkæld.